Jeg sidder egentlig her med Buster. Han er 1,5 år. Han er en labrador, og som I kan se, så er der 4 hunde herude. 2 små og 2 lidt større. Og hvad går den her træning ud på? Den er egentlig simpel. Han skal være her en måned, Buster her. Og han ejer ikke ro. Det vil sige, han trækker jo også som et ondt år, eller gjorde. Han har været her en lille uge nu her. Faktisk sammen med hans storebror, som er 3 år gammel, som vi også har haft trænet i en måned, som er på plads. Men de skal jo lære at gå pænt sammen. Det er derfor, han også er her. Altså storebroren i feriekoloni. Men vi bruger ham som figurant til, at når ham her han går pænt, og vi kan æge, og vi kan kæle, og vi kan alle de her stille og rolige ting, som han i øvrigt heller ikke kunne. I kan godt se, at han er også lidt hurtig nu her, når han tager godbiden. Prøv at høre, den her træning, hvor at hundene de er derude. Nu er de jo ikke i bevægelse, så det vil sige, at Rufus ligger jo bare derhen og tager noget tagen. Ibi ser, er der en godbid? De to andre venter på, at jeg smider nogen, og så siger jeg, at de kan få lov at gå i gang. Ikke? Men jeg kunne faktisk godt tænke mig, hvis kameraet gik længere bagud, så at man kan se alle 5 hunde på én gang. Fordi nu sætter jeg dem i gang lige om lidt. Fordi det er svært. Det jeg gør, altså det er sværere for ham, når de er i bevægelse. Det er klart, når de ikke er i bevægelse. Det siger sig selv. Men det her, det er verdens fedeste træning. Han skal egentlig sidde og lave ingenting og være ligeglad med dem. Det er han jo ikke. Lige nu sidder han og scanner dem og siger, hvad fanden foregår der? Det er jo en mærkelig opførsel, I laver. I laver ingenting. Kan jeg høre, begynder han at pive. Men det jeg vil godt lige sige, det jeg gør, det er, at jeg træner ham selvfølgelig med snor på. Jeg træder på snoren, sådan så jeg ikke er en del i at holde i ham, andet end at nu laver han lige en rigtig, rigtig, rigtig god ting af sig selv, og der får han en surprise godbid. Altså det vil sige en godbid, han ikke regnede med, at han fik, men fordi han lagde sig, så får han selvfølgelig den godbid, så vil han også selv trække det op af hatten. Det er forskellen på læring og indlæring, det er, at han har lært, at hvis han lægger sig ned, så får jeg måske noget. Ikke? Men hvis kameraet går derhen af og stiller sig derhen og kigger på os alle 5 på en gang, se, nu har han lagt hovedet. Nu lagde han lige hovedet helt ned på terrassen, men så fordi Rufus bevægede sig, så rejste han lige hovedet igen. Ikke? Det her med snoren, det er, at jeg træder på den, for at jeg ikke er en del af det. Eller også, så vil jeg bare holde den heroppe, sådan her, og så holde den meget stramt, altså sådan her, sådan så, at min hånd ikke kan gøre sådan her, som fuldstændig som om han var tøjere til den der stå, eller ude for en brosen, hvad ved jeg. Men den her træning er rigtig, rigtig vigtig. Nu skal I bare se. Nu sætter jeg de der i gang. Og det vil sige, det er jo naturligt, at hunden bevæger sig. Det er jo ikke naturligt, at du møder dem sådan der. Så jeg siger egentlig, Honey, Smilla, Ibi, Søger. Og så får de lov at komme i bevægelse. Og fordi han egentlig bare bliver liggende der, så får han igen en surprise godbid. Altså han får en for at blive der, kan man sige. Nu var det så mig, der lavede en lille fejl, sådan så han kom til at rejse sig op. Det gør ikke noget, så længe han bliver her. Fordi den her siden at lave ingenting, det er jordens fedeste træning. Du kan gøre det til hundetræning også, altså på hundetræningspladsen, der hvor du går til træning. Du kan også træne det selv, hvis du har nogle hunde, der kan gøre det samme. Men det har I i hvert fald til træning, det ved jeg. Alting handler jo ikke om, at hunden skal lege med alt og alle, lige så snart den ser det. Fordi så får du en hund, der trækker. Så får du en hund, jo den kan måske godt gå pænt, men så lige så snart den ser noget, den gerne vil have, så begynder den at trække. Så som I kan se der, nu er de i bevægelse, og de får lov at få de her godbider, som de nu engang kan finde derude. Og det er det, de går og venter på. Det er det, de er trænet til at sige, jamen, vi er sådan set ligeglade med ham her. Han er bare en ny i klassen, i gåseøjne for dem. Så siger han, har ingen værdi. De venter på, hvad jeg siger til dem, hvad de skal gøre. Ikke? Men det er jo ham her, der bliver trænet lille Buster i det her. Og han skal have roen. Og jeg kan se, nu vil jeg gerne røre ved ham. Der vil han gerne have en godbid. Ikke? Men jeg vil gerne røre ved ham. Og det vil sige, det gør jeg meget forsigtigt. Sådan der. Først ligger jeg i hånden. Så tager han kontakt, så flytter jeg hånden. Så lægger jeg hånden igen. Sådan det er. Den her gang kunne han godt. Fint. Så begynder jeg at æge ham lige så stille og roligt, fordi der kommer også feromoner ud i kroppen på ham, når det er, at vi rører ved hinanden. Det gør det også på dig og mig, i øvrigt, når vi gør det. Og der gør det endnu mere, når du dyrker sex, skal jeg lige sige, at så kommer der virkelig det her ud, hvor du bliver glad og dejlig og alt det her. Men det kommer også i små mængder, bare det, vi rører ved hinanden. Og det gør det altså også på hunden. Så det her med at kunne sidde og æge ham, og egentlig bare være, og han igen får en surprise godbid, altså ikke en, han er klar over, ikke en, jeg siger til ham, ikke en, noget som helst Gud. Gud, for at gøre det, du gør nu, det billede, du laver nu, vil jeg gerne belønne, og han vil sige, hey, og han er sindssygt maveglad, som i fuldstændig vanvittig. Altså, han er rigtig lap, hvor det virkelig går igennem maven, ikke? Så det gør det jo endnu nemmere, selvfølgelig gør det det. Men så får han den her, hvorfor fik jeg den? Det gjorde jeg ved bare at sidde og kigge på de andre hunde. Han er jo slet ikke i mål. Selvfølgelig er han ikke det. Men vi er i gang.
Og du kan også gøre det, lige så stille og roligt. Bare vent om en uge, når vi er endnu længere. Så kan han ligge ned og slappe af og gøre det af sig selv. Og bare sige, ja, det er lige meget. Det er andre hunde i bevægelse, har ikke noget at sige. Og når jeg så har gjort det her tilstrækkeligt mange gange, så flytter jeg billedet. Det vil sige, så gør vi det et andet sted, og et andet sted, og et andet sted, og et andet sted. Og til sidst, så kan du sidde inde på en café og sidde og spise din brunch sammen med din kæreste og dine børn, og hvad det, eller din kone og mand, og hvad det er, du ellers har. Ikke? Og det er måden. Det er måden at komme derhen på. Det er et skridt ad gangen, lige så stille og roligt. Men de skal være i stand til, og det har jeg gjort på de her 6 øvelser, de skal være i stand til at sidde ved siden af os og lave ingenting, eller stå ved siden af os og lave ingenting, når der overhovedet ikke er stimuli. Godt høre, han inviterer jo bare, og fordi Ibi, hvis I kigger på den lille sorte derovre, som også ligner en lap, der er hun ikke, hun er en livid bulldog, men hun kigger ikke på ham, altså i øjnene, og det er derfor, det gør det nemmere for både Buster og for jeg. Nu kan I kigge hen igen, nu lagde han sig, bang, der lagde han sig lige ned, og fordi han gør det, så venter jeg lige et øjeblik, sådan fordi jeg vil gerne have, at han ligger der et stykke tid. Og så giver jeg ham den dernede, og ikke andet. Ikke noget med dygtige og alle mulige andre ting. Bare stille og roligt, så han er der. Så vil jeg gerne have, at han lige slapper af igen. Og mens han ligger der, så sætter jeg lige knald på de andre fire igen. Og det gør jeg bare ved at smide de her godbidder ud. Honey, Smilla, Ibi. Så hvis I kigger på dem, på hundene der, så ser vi lige, hvad fanden der sker med ham her. Nu er han jo sådan, han er meget sådan, ej, nu sker der noget. Så det er svært for ham, når jeg smider de her nu. Men han gør det rigtigt. Det er svært. Han er lødt. Altså han er, jeg vil gerne være en del af det der, jeg forstår det ikke, men fordi han bliver liggende, så giver jeg ham selvfølgelig en god ved for det, klart. Og blev han ikke liggende, fordi jeg nåede ikke at få lagt den ned. Og det var en førefejl, en fejl for mig af, men jeg kan gøre det igen, fordi nu ligger han så igen. Og så ligger jeg bare en dernede. Og så uheldigt røg den selvfølgelig lige igennem, revnen der, ikke? Nu bærer jeg ham så om at lægge sig, ikke? Sådan der. Sådan der. Og så skal vi egentlig have den her ro. Så det er, at han en gang imellem kigger på mig. Kigger han på mig, så får han en godbid. Uden, og det gør jeg altså i undermunden. Altså sådan der, fordi hvis jeg tager den ned den vej op, så rejser han sig. Det skal I bare vide. Det gjorde han så alligevel, men det er ligegyldigt. Han får ikke for det alligevel. Så jeg holder mine hænder stille, og så giver det ikke noget. Altså det giver ikke noget at sidde og tjekke, vel? Det gider vi heller ikke have. Så jeres energi skal være helt nede, fuldstændig afslappet, og derfor, når vi har været igennem de 6 øvelser, den første, og I træder på snoren, så kan vi komme rigtig langt. Ikke? Så det er altså det her, vi gør, for egentlig at lave en cafétræning. I kan selv gøre det på jeres egen træningsbane, så god arbejdsløst til jer. Så vil jeg sidde og, nu har jeg ikke en kop kaffe, det plejer jeg at have, men ellers vil jeg sidde og drikke min kaffe. Ikke? Så god arbejdsløst til jer andre.